Henrik Bak, Silkeborg på lørdag. Hvad bliver det for en kamp? Jamen, det bliver jo en kamp, hvor vi for første gang i år kan spille uden nerve. Vi har jo en lille minimalistisk chance for at præstere et eller andet på de sidste to, men så skal der vist ske mirakler. Men vi har revanche til gode. Vi spillede en rigtig flot kamp ude i Silkeborg og taber 3-2. Så den, der er stor revanche til os, og det skal vi vise, at vi har det overskud efter vores superkamp, hvor vi har troet mandags, at vi skulle vise, at vi er bedre hold end Silkeborg. Forventer du efter sådan en pragtpræstation i Holstebro, at der bliver plads til folk som Michael Ward, som har været ude med skade til lørdagens opgør? Det er nok vurderet af tvivlsomt. Altså, hans lokker der, det, vi vil være trætte af at se på det herude i fremad. Altså, vi klipper ham på et eller andet tidspunkt. Hvis han ikke takler én gang på lørdag, så må vi have fat i trimmeren lørdag aften, eller i hvert fald til afsynsfesten næste lørdag. Sådan at han har i hvert fald bare lidt, han ser lidt sej ud med skaldet hoved, i stedet for at løbe med de der lokker, man ikke takler. Det er jo i Italien, når det er værst. Hej Henrik, et bud på resultatet lørdag? Jamen altså, det er altid målrige opgør, vi har med Holstebro, så... Silkeborg, ja, selvfølgelig. 3-1 til os, vil vi skyde på. Tak for det. Selv tak. Der blev sgu lidt humark i år. Hvor der går rygter om i klubben, at til trods for, at du muligvis er din skade kvidt til på lørdag, så får du ikke lov til at starte. Har du nogen kommentar til det? Nej, det er udelukkende op til træneren, om jeg skal starte ind eller starte ude. Nu må dagens træning vise, om jeg overhovedet kan spille på lørdag, men det vil tage vise. Hvad tror du, det bliver for en kamp? Jeg tror, det bliver en underholdende kamp med højst sandsynligt mange mål. Det var forrige kamp mod Silkeborg inden 9-1, så vidt jeg husker, eller 8-1 eller sådan noget. Ja, herude, ja. Ja. Sidste år, ja. Ja, så må ikke, at det bliver en seværdig kamp med mange mål og godt vejr og mange tiltro, højst sandsynligt. Tak for det, Mikkel. Det var slet.